Jamen, jeg vil lige prøve Okay. at på. Go! Det klæder lige lidt. Jeg tror, jeg går herover. Det var jeg gjorde, Okay, nu må du ikke synge ind i mig, vel? Nej, så langt jeg heller ikke synge over. Er du klar? Ja, kom. Er du klar? Ja. Hvad er det kun for mig? Det var fint. Ej, vi skal også se dig med. Kom så, Susan. Ja. Nej, I gør det ikke begge to. Ej, pas nu på. Det gør ikke godt for mig. Det gør det ikke godt for mig. Ej, nu synes jeg, vi stopper der. Stop.